Hej venner. Hej alle sammen. Jeg tror, vi er klar nu. Føler I jer klar? Nice. Okay. Det er simpelthen sådan, at jeg var til en koncert med Tom O'Dell, som er en britisk sangskriver og sanger, som skriver nogle helt fantastiske sange. Og så blev jeg simpelthen bit af den her, der hedder If You Wanna Love Somebody. Og så fik jeg fat i de dygtigste mennesker, jeg kender, og de sagde heldigvis alle sammen ja. Så det blev præcis ligesom, jeg gerne vil have det, og det håber jeg også, at de kommer til at føle. Yes. Tusind tak for sangen. Den herlige melodi, som Marie og Band
fremførte for os her for ganske kort tid siden. Det vi skal nu, nu skal vi høre lidt... ja, hvad skal vi egentlig? Ja, vi skal fandme høre noget jazz. Og det glæder vi os til. Husk, der er stadigvæk åben op i baren. Og musikken går i gang her fra scenen ret hurtigt, efter jeg er færdig med at tale. Og vi skal nemlig høre den trio, som hedder Frank Jæger. Trio. Så ikke give dem en stor hånd. Thank you.
er der... Ja, fedt. Det var sådan i starten af 1700-tallet, at der var en dronning i England, der hed Queen Anne, som havde en dansk mand med det meget danske navn, prins Jørgen. Og han var glad for at jage, og jagede meget i et markområde ude for London. Og prins Jørgen blev meget vellidt og fik det område kaldt efter ham. Og det kom til at hedde Denmark Hill. Og det er også navnet på vores næste sang. Den hedder Denmark Hill af Bill Lawrence. Thank you.
Yes. Frank Fjerre Trio. Kæmpe stor hold. Bravo. Det er jo sådan, at på MGK, der har vi jo, jo nogle elever, som modtager undervisning i enten solo instrumental eller solo sang. Og det er vi rigtig gode til, men det er altså ikke det, som man også kommer ud og lave. Man kommer faktisk som ofte til at spille sammen med andre, når man er ude og udøve sin kunst, om man så må sige. Og det der med at spille sammen med andre, det skal man sgu også øve sig i. Så derfor så har vi på MGK oprettet samspilshold. Vi skal faktisk høre en del af den her i aften. Det hold, vi skal høre nu, det er et Viborg-hold, som har været i gang siden starten januar. Lige præcis på det her projekt her. Med henblik på at præsentere det, som der sker nu, præcis for jer. Så det er premiere i aften. Og jeg har noget glæde til, det er nemlig under ledelse af den legendarisk og navnkundig saxofonspiller og prismodtager, Jakob Rønne Danielsen. Ja, jeg vil da ikke sige et eller andet, fedt. Ja, hej. Jeg skulle sige noget. Jeg kan fortælle, at vi har arbejdet med dels med popnummer og dels med fri improvisation på det her hold. Så har vi forsøgt at sætte det sammen. Det lykkedes ikke. Så derfor spiller vi bare, eller de spiller, fire rigtig dejlige numre. Det synes jeg i hvert fald. Det første er skrevet af et dansk orkester, der hedder Tys Tys. Hvis I nogensinde har hørt om dem, de fik engang en etstjernet anmeldelse i GAFA. Det kan have noget at gøre med, at de spiller... hvis I lægger mærke til det her i det første nummer, så er der på et tidspunkt, hvor melodien bliver spillet i både F-dur og D-dur på én gang. Den andet nummer er skrevet af en legendarisk producer, der hedder Daniel Lanois. Og det hedder The Maker. Så kommer der et nummer af den psykisk syge, meget, meget psykisk syge kunstner Daniel Johnston, der hedder True Love Will Find You in the End, og så slutter vi med et nummer, man gerne vil danse til, som er Bjørks Hyper Ballad. Så without further ado, MGK sammenspil nummer 1. Baby's got a hole in her head. What is it for? Did it arrive? How did it get there? Does it mean more than just a nature's failure? All day she just stays in bed. Goes the time, repeating one line from a sad song that she never knew about a drunken sailor. The time, repeating one line from a sad song that she never knew about a drunken sailor. Thank you.
suddenly discovered how beautiful the water can be. Beep, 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 la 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 la. She says, do you see the twirl I got in here? He answers, honey, I don't realize, see nothing. So do you mind if I have another beer? Honey pie and sailor are about to collide. You can hear the morning in the distance, half a minute before they die. Honey pie and sailor are about to collide. You can hear the morning in the distance, half a minute before they die. Honey pie and sailor are about to collide. You can hear the morning in the distance, half a minute before they die. Honey pie and sailor are about to collide. You can hear the morning in the distance, half a minute before they die. Thank you.
for the fork in my eyes. I could not feel for the fear in my life. Across the great divide, in the distance I saw the light. So sun baptized. Have you seen the holy starters standing there with broken wings? Have you seen the flaming swords there over East Wheel, thank you.